Hi, Lesbia fans. Wait, am I going straight after? Or you thought you're giving a bit more? Yeah, you go after. Right. Hi, Lesbia fans. God jul. Og godt nytår. Tell me I'm not Danish. Glædelig jul og godt nytår herfra alle på kontoret ved FB. På loftet sidder Nisse med sin julegrød. Sin julegrød, så god og sød. Hej. Min næse er væk. Lever en lille mus. Ja, det ligner ikke noget hår, man. Min line er helt decreased. Stop det. Det er godt. God jul og godt nytår. Hej alle FB-fans. Vi ønsker jer en glad jul og et godt nytår. Tusind tak for støtten i år, og vi håber, det fortsætter næste år. Glade jul, dejlige jul, engle daler ned i skjul. Hej alle FB-fans. Tusind tak for et rigtig godt efterår. Det har været en kanon opbakning både på hjemme- og udebane, og det har vi sat rigtig, rigtig stor pris på. Og vi håber selvfølgelig, at det bliver mindst lige så godt i det næste halvår. Esbjerg Konference og Event ønsker en glædelig jul og et godt nytår. Look into the camera and say, god jul og godt nytår. God jul. God jul. God nytår. God nytår. Ja, yeah, okay. Are you ready? God jul. God nytår. Glædelig jul og godt nytår. Jeg glæder mig til at se jer på Blue Water Arena i det nye år. Til mange gode oplevelser og forhåbentlig en oprykning til sommer. Og så husk, i december vil jeg gerne spise masser af slik, så vi sammen kan uddele noget sukker her i Esbjerg, ligesom jeg gør med min flødefod. Ik wens jullie hele fijne kerstdagen en een gelukkig nieuwjaar. En ik zie jullie in 2023. Groetjes, IFB. Joyeux Noël à tous et passez une bonne fin d'année. Je vous souhaite à l'année prochaine. Check 1-2. Check 1-2. 1-2. Hello everyone. Merry Christmas to everyone on behalf of the EFB squad. Se bare glædelig jul. Glædelig jul og godt nytår. Ja. Glædelig jul. Jeg var ikke klar. Hold da op, han står selv dernede. 1, 2, 3. Nej. Glædelig jul. Du er jo på nu. Du har ingen timing. Han slipper den jo. Skal jeg have den sweater der på? Glædelig jul og godt nytår. KFB-fan, du ønsker sig en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Vi ser frem til 2023. Og en masse fede oplevelser ude på Blue Bowl Arena, kulminerende med en oprykning til sommer. Ja, vi kører bare, ikke? Hvorfor har du sådan der? Okay, sorry. Jeg holder sådan. Hvordan? Jeg skal ikke komme med anden hånd. Det er jo ikke Camilla Martin. Eller Elie Lamse. Jeg siger, hej alle FB-fans, og så kører du bare, okay? Ej, omvendt. Nej. Hej! Den tager vi den igen. Nej, det skal vi ikke. Men det skal jeg sige. Okay. Hej alle FB-fans. For. Ja, det var fuck, hvor det dårligt. Fuck, det dårligt, det der. Hej alle FB-fans. Kom nu. Hej alle FB-fans. Vi vil ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Og et godt nytår. Vi glæder os rigtig meget til at se jer igen efter ferien. Ah,